Hvad så? Og velkommen til den her video. I dag der spiller vi simpelthen noget mere Ark.io. Prøv lige at skyde. What? Hvad sker der? Jeg trykker på mellemrum, og jeg kan ikke skyde. Nå, lige meget. Så skal det angribes. Vi attacker. Nej. Ej, jeg tror altså ikke, vi er store nok. Nå. Vi gider ikke dø. Så vi prøver bare at fortsætte den anden vej. I dag, der går jeg efter at komme på leaderboardet. Altså, jeg skal på leaderboardet. Sådan er det. Jeg skyder den der lille duk. Den er bare alt for hurtig. Så er Jeppe K. online. Da fuck. Haha. Fuck, jeg er skidt. Så er vi på leaderboardet. Vi er på 10. pladsen, hvis I ikke allerede har opdaget det. Bui. Nej, så røg vi ned igen. Buja. Nu skal vi eddermame passe på. Nej. Nej! Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Nå. Vi prøver altså bare en gang til. Fordi det her, det bliver aldrig kedeligt. Aldrig. Ej, jeg var ellers lige så giga. Og så dør jeg. Jeg synes simpelthen ikke, han kan være det bekendt. Der er faktisk kommet en ny opdatering til det her spil. Sådan en opdatering, hvor man kan købe skins for... eller der er coins inde i spillet. Nu er der penge i det her spil. Okay, ja, okay, fair nok. Okay, vi kan lige se det herovre. Så, ja, man starter med 100 kroner. Så kan man købe de her skins. Ja, og den her, den er ret smart. Altså, jeg tror, den er jo nærmest camouflage til baggrunden her, det her man spiller på. Så jeg tror ikke, man kan se en. Jeg tror kun selv, man kan se en. Så kan man jo bare, hvis man er den største, så kan man jo bare æde alle, uden de ved det. Nej. Nå. Men jeg har opfyldt kravene, og det var at komme på leaderboardet. Så vi prøver den her gang, og så en gang mere. Og så er det den her video. Nej, hvad laver jeg? Jeg spiller med min nye musemåtte. Jeg håber altså, I har set unboxing. For at følge med. Lige en enkelt gang mere. Det går altid så dårligt, når jeg optager samtidig. Det går aldrig dårligt, når jeg bare selv sidder og spiller. Okay, måske nogle gange jo. Men det er altså noget andet her. Nu. Ja. Wow, han var godt nok giga. Jeg kan godt forstå, at han var på første. Og nu samler han sig. Okay, det her, det er sidste gang, siger jeg. Sidste.
Og jeg er godt nok dårlig til at holde aftaler, hvis det bliver en gang mere. Altså, jeg ved ikke, om I gider have nogle længere videoer, eller nogle kortere videoer. Skriv det ned i kommentaren. Altså, skriv hvor mange minutter, sådan I synes, det skal være på. Se, nu går det fint nok. Ej, jeg vil bare... Vi tager altså en gang mere, så er jeg godt nok dårlig til at holde aftaler. Det bliver så... Kan jeg ikke engang få lov til at spise noget mad, uden at nogen der skal æde mig? Hvor lang tid har den her video taget? Jeg ved ikke engang, hvor lang tid den har taget. Nå, men lad os sige, det var ikke den her video, vi skal prøve en gang mere. Og det her, det er sidste. Altså, okay. Oh my god. Okay, nu gør jeg det ordentligt. Fordi jeg koncentrerer mig ikke for. Det lagger også helt ufatteligt. Jeg kan virkelig ikke... Det er derfor, det er så svært, tror jeg. Yes, man. Sådan, nu går det ok. Sådan der. Yes. Shit just got real. George. Vi tager Netherland. Booyah. Ikke booyah mere. Altså, jeg startede den her video på en lidt anderledes måde. Altså sådan, at jeg var blevet ret stor i forvejen, og så startede jeg den. Jeg ved ikke, om I synes, det var en bedre måde, fordi så behøver I ikke at se, at jeg bliver stor. Altså, jeg synes i hvert fald, det var en bedre idé. Nu kommer det der til. Yes. Ja, nu går det godt. Og så passer det lige med, at jeg dør. Tak. Ja. Sådan der, så bliver vi lidt større. Skriv ned i kommentaren. Altså, jeg mener det her virkelig. Skriv ned i kommentaren, hvad for nogle videoer jeg skal lave, fordi jeg er snart gået død af idéer. Altså, hvis I gerne gider have flere videoer, så skal I altså... Altså, jeg ved ikke, om jeg lægger nok videoer ud sådan. Shit just got real. Jeg tror bare, vi skal herover af. Nu er vi da blevet giga. Nå! Shit. Nej, det var førstepladsen. Tolut. Det her, det var simpelthen videoen. Nu bliver den ikke længere. Tak fordi I så med, og hej hej.